Er det dine mødre? Det er det vildt. Vi har noget, vi kan sætte på. Jo, vi tager noget. Ja, det håber jeg. Ja, det er også meget. Jeg håber Måske hun hænger helt deroppe i luften. Hun hænger lige helt deroppe i luften. Mamma, du hjelm på! Det skal man have. Det er kun for mig. Det må du slå ud. Ja, du skal lige passe på, ikke? Ja. Jo, hun skal lige have plads til at lande. Du skal ikke stå og kilde op. Pas på. Den kilder. Prøv at kigge op. Prøv at kigge op. Ja, kom lige herover. Min mor! Ja! Det er hjælp på! Den er ikke nede i noget. Jeg løber hen til hende. Ja, først du skal vente til, hun har fødderne nede på jorden, ikke? Du får ikke lov til selv at køre den. Oa! Dette! Jeg får hætte mig her med, når du lader på din fodsko. Jeg har frostet Ja, ja, ja. Oj, oj, oj. Prøv lige at lomme ud igen. Ja. Prøv igen. Ikke i dag, tror jeg. Det er så meget muffen. Nej, jeg har lånt. Synes du, det er fint? Yep. Nu var jeg lidt her. Ja. I får lige det her med op i to. Hvad står der i der? Så, for mor, hvordan her? Hvad står der? Så kan du hjælpe mor med den der? Det ved jeg ikke helt, hvad det er. Det er nogle bogstaver. Yep. Det her, Isme, jeg tror, du skal slippe den der. Skide godt. Ja. Er ret på imod på det ned? Ja. Jeg tænker på de her endnu. Jeg kommer, hvor langt du bliver hen? Ja, det gør jeg. Den er mor sindssygt stolt af. Jeg vidste ikke, du skulle med. Hvor er det sej. Og jeg havde først bestemt i dag, at I ville.